Jeg er fra Danmarks Radio, og jeg laver et indslag til Update, og så laver jeg noget lyd til radio på P4 Østland til i eftermiddag. Ja, så er det god. Hvad er det til? Nå, okay, så er det ordentligt. Så er det ikke kommer der til. Nej, dog ikke. Nej, det er det. Nå, nej. Ja. Ja, så kø til YouTube. Hvad laver I? Vi sidder i kø. Hvad sidder I? Vi skal have YouTube. Okay. Hvad var YouTube? 80 bands startede tilbage i midt-80'erne. Har haft utallige hits. Spillet sammen med nogle af de helt store. Ja. Verdensturneringer. Jeg har selv været med til 3 af koncerterne i København. Okay. Og nu kommer vi så til vores by, der er i Horsens, så det er klart, vi skal høre. Jeg kan fortælle et forslag om Bono. Han sidder i Verdensbanken. Han er lidt kæmper, han er meget forret kæmper. Og taler de fattige sag. Vi venter. Ja. Venter I på Bono? På hvem? Hvad? Venter I på Bono? Klovdov. Bono? Hvem er det? Laver I det herovre? Vi ser simpelthen i kø til YouTube-billetter. Okay, og hvem er YouTube? Ja, det er jo et rigtig godt band, som skal spille 15. august næste år. Okay. Så de er jo så sat til salg fra i morgen kl. 10 billetterne. Så må vi jo være her, så vi kom i går aften. Hvordan er stemningen blevet? Den er fin, vil jeg sige, ikke? Jo. Der var rigtig god musik, og De fyrer den af på et anlæg hernede. ja. Vi mangler ikke noget underholdning eller noget. Nej. Så alt er som det skal. Ja. Og det er jo værd til dejligt, så vi sidder Der er dejligt solskinsvejr. Vi bor inde i den der trailer der, så vi bor også. Og vi kan da godt vise det frem. Vær så artige og komme nærmere. Slå rodet op til rodet herinde. Så vi har soveposer og det hele med. Ja, ja. Det er rigtig hyggeligt herinde. Ja, ja. Og vi har faktisk også terrassen, men vi lige rulle sammen. Så I sidder simpelthen her for at få billetter? Ja. Okay. Hvor mange skal I have? Vi skal 8 hver. 8 hver. I skulle have været i skoleskuld. Jamen, vi fortæller historien om, at der ligger en masse gale mennesker hernede foran Forum i Horsens og venter på billetter, så de ikke engang ved,